Halløjsa, og velkommen til en lille bitte konkurrence. For sagen er den, at jeg har tænkt mig at prøve at lave noget nyt. Ja. Yeah. Og til det, der skal jeg bruge et nyt skind. Og skindet, det skal være lidt specielt, for det skal være et superhelteskind. Og jeg vil godt afsløre, at figuren, navnet på min figur, starter med S. Men det er altså ikke Svik. Det er et andet navn. Så superhelteskindet skal være til en awesome helt, som starter med S. Lidt ligesom Superman, men det er ikke Superman. Det kan jeg godt afsløre. Det er ikke Superman. Nå, jeg har brug for jeres hjælp, fordi jeg synes ikke selv, at jeg er verdensmester til at sidde og lave skins. Og det er jeg sikker på, at der er rigtig mange af jer, der er. Så, hvis en af jer kan lave et skin, som jeg kan bruge, for jeg bliver nødt til at sige, at jeg skal kunne bruge det, så er det skin, den, der laver skinnet, jeg vil, vælger, vinder en af de der fantastiske musemodder herinde for Freakyville. Jeg står faktisk lige inde i Freakyville's Imprison lige nu med min figur. Ja, det gør jeg. Yes. Så det er bare med at komme i gang. Og når du har lavet dit skin, så skal du sende det til mig på en mail. Ja. Yeah. Og mailadressen, den finder du i beskrivelsen under den her video. Men husk, det skal være et skin til en superhelt, der starter med S. Jeg vil ikke afsløre navnet endnu. Og det skal være sådan rimelig okay. Det her skin her på lige nu, det synes jeg faktisk er meget cool, men det er jo noget helt andet. Det er jo slet ikke et superhelte skin. Så du skal forestille dig, at det er en, der drøner rundt, måske endda flyver rundt, og redder de stakler, der bliver udsat for kriminalitet. Jeg glæder mig sindssygt meget til at se, hvad I finder på. Og forhåbentlig er der en af jer, der kan lave et eller andet, som jeg kan bruge, så jeg kan sende en musemotte afsted. Tak fordi du så med. Og så er det bare med at komme i gang og have en fed dag. Hej.